Venter du på mig? Ja. Hvorfor? Fordi jeg gerne vil tale med dig. Om hvad? Om hvad? Om hvordan du har det. Det er jo egentlig så mærkeligt, eftersom du er den kvinde, jeg elsker. Jeg har det fint. Er han sød ved dig? Ja, det er han faktisk. Det er godt. Michael, der skal af for bringe en sød mand. Det skulle en smuk historie, Tilde. En fattig pige fra Reeperbanegade. Fabriks egen søn. Det skal sgu nok gå for. Elsker du ham? Jeg kan bare godt lide ham. Okay. Hvad har han så tænkt sig at sige til sin familie, når han skal præsentere dig? Det er så Tilde. Hun er nogle gange indlagt på den lukkede afdeling. Hun plejer at komme ud igen. Hun tror på reinkarnation, energi og fornyet rum. Desuden har hun en mindre alkoholproblem. Det skal sgu nok gå godt til. Det tror jeg sgu. Thomas, hvad er det, du vil? Elsker du? Det tror jeg ikke. Nej, det tror jeg ikke. Hvorfor er du så sammen med? Behøver man at elske dem, man er sammen med? Ui, det er sgu et godt svar til. Du er meget kynisk, bare. Hvis du vil være sammen med en, som du ikke elsker, i stedet for en, du elsker. Hvad fanden betyder kærlighed så for dig? Altså, Thomas, hvad er det, du vil? Nej, svar mig nu, til. Hvad er kærlighed for dig? Kærlighed er det, vi lever for. Kærlighed er det, der får det hele til at hænge sammen. Udmærket svar, til. Det er lidt illusorisk, ikke? Meget ungdom, men det er okay, ikke? Det eliminerer samtidig alle de indbyggede modsætninger, som kærligheden bærer med sig. Er du klar over, hvor irriterende du bare er? Tilde, kærlighed, det er det, vi tørster efter, når vi ikke har den. Og det er samtidig det, vi flygter fra, når den er der. Dybest set så invaderer kærligheden alle de steder, vi allerhelst vil have i fred. Det er jo noget vrøvl, Thomas. Er det det? Hvorfor er det sådan, at dem, der prædiker kærlighed mest, det er dem, der lever uden? Katolske præster, tibetanske munke, nonner, mullager. De møder verden med kærlighed og empati, men de må ikke praktisere den kærlighed, de sidder og mediterer sig til. I stedet så får det at vide, at de må ikke træde på insekter, fordi så bliver det ikke reinkarneret. Kærligheden er almindelig, Thomas. Og det er det, du har det så svært med, at den er så almindelig. Til lidt kærlighed, det er et raffineret system, der kan forklare alting. Hvis du ikke har noget kærlighed i dit liv, så er det derfor, du er lykkelig. Hvis den, du elsker, ikke elsker dig, så er det derfor, du er lykkelig. Hvis du forlader den, du elsker, så er det derfor, du er lykkelig. Og hvis du bliver forladt af den, du elsker, så er det derfor, du er lykkelig. Men det, du siger, viser jo bare, at kærligheden er stor og vigtig. Selvfølgelig er den stor og vigtig. Men prøv at fortælle mig, Tilde. Hvornår føler du dig rigtig let og glad? Jeg er glad, når jeg synger. Når jeg drikker rødvin og synger. Ja, det er godt så. Og jeg har det bedst, når jeg er konstant påvirket. Du kan se. Der er ikke noget, der med kærlighed at gøre. Så er der altså ikke brug for den. Ja, selvfølgelig er der brug for den. Men det er en følelse indeni. Den kræver ikke noget. Den vil bare lov at være i fred. Vi har altid vidst, at vi elskede hinanden. Det har altid været sådan. Du vil ikke blive ved med det? Nej. Det kan vi ikke mere.